Men hvis vi skal svine nogle andre til Okay fordi Jeg er klar er Jeg er altid klar Jeg har behov for at svine nogen til Ja Og det kan I gætte vi, vi, Nu tager vi lige til Danmark En mm. dansk firma dansk firma Dansk firma Dansk firma Du vil svine Monster til, kom Det er ikke lige dem Det er ikke lige dem Okay, lige dem. Nå, okay. Jeg, kan, jeg kan sige øh, I forhold til Monster du kunne gå i normalt At få den til 10 kroner Det her det koster lidt mere end 10 kroner mm. Faktisk så er det stedet 10% procent. Uh det er Viaplay Group eller hvad fanden de oh, der kan yeah, sige, der yeah, det er rigtig, det er rigtigt det yeah. er rigtigt fordi at uh, Viaplay har hævet prisen igen mm. så nu der koster det uh, hvad koster det efterhånden er det 500 kroner om måneden 500, ja, måneden. 500, 500, 500 kroner om måneden, 500 kroner om måneden. Ja. og I vi er i 2024 og vi kan stadig ikke vælge hvad vi vil se <laughs> hvorfor hvor, hvor, hvor skal jeg betale for at se familien for bryggen mm. og, og Formel 1 og alt det her ja. Det er bare til Premier League ja, Hvorfor kan same. jeg ikke tilkøbe det Men det, ja. det er jo det samme Hvad jeg i hvert fald ser på Twitter Der er mange Superliga-fans Der jo skriver sådan Hvorfor skal vi bruge så mange penge ja. Når de store penge I sikkert skal bruge det her til Det er jo netop Premier League Formul og 100. alt det her her ja. Så hvorfor skal Superliga-fans det er Superliga fans, der bliver skæmt hårdt. Mm. Ja, det føler jeg. 110 procent. Ja, det det. Også bare, Fordi der er færre kampe og alt det her. Jo. Ja, også bare, der er sådan, der er spillere, der har været ude på Twitter. og ikke. Ja, der er der spillet? Nå, det ved jeg ikke. Der, det ved jeg ikke. Jeg synes bare, at jeg, jeg ikke så set. en på Twitter, en spiller, der sagde et eller andet med sådan noget. eller Jeg ved ikke, om det var en spiller, men sæsonkort og alt muligt med, at det bare gav mere mening nu. Jamen, jeg har også et... Øh, ved ikke, der står Stig hø Andersen. Jeg ved ikke, om han er bare er fan. Du kan for 5.988 kroner, som er 12 gange 500 kroner, eller 499, købe et sæsonkort til ca. 1.988 til din Superliga-klub, og have 4.000 kroner tilbage øh, på de 16 udbaneture, for 4.000 divideret med de 16 kroner slutspilkampe, lige med 250 per kamp. God tur på stadion, lige med boykot lortet. Basically, vi er blevet skamer for hårdt. Men det er igen det her med monopol. Hva? Ja. Hvad vil de gøre? Det er jo, de har jo købt rettighederne til det. Ja, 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 ja. Men jeg tror, Superliga glæder sig rigtig meget til. Er det næste sæson? Er det noget med, du rører på TV2? Noget af det i hvert fald. Oh, uh, uh, jeg. mener at cool. mener, TV2 har købt nogle rettigheder. Okay. For Superliga-fans, good luck i fremtiden, ja. fordi at, at I skal betale <laughs> 500 kroner, hvis ja. I er ligeglade med Premier League og Formel 1 og alt det andet, er jo totalt skam. Ja, det er absurd. Vi har altid, har altid været sådan mit, mit et af sådan mit absolut første hadefirma, fordi dengang jeg plejede at se ting på sådan TV3 Plus og sådan noget der, det er by far også bare det værste, når det kommer til reklamer. Og sådan noget Det er jo bare hele tiden Så ser du et 200-program Hvor du lige kastet 5-minutters reklamer mm. i hovedet og Så kan du lige se Et kvarter mere Og så er det igen Og de bliver Og det har bare ingen Fucking inden, mand. Nej. I det. Og, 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 og så hæver de endda Fucking prisen mm. Så hæver de prisen bonner. Fordi hvad, hvad skal folk gøre Lad være se det. Mm -hmm. det skal jeg ikke Det er det Men hvor langt har det egentlig Været nede før Var det ikke sådan Efter corona De så startede med At hæve prisen Jo Jeg føler de hæver prisen hver år Jeg ja. svæver sådan Jeg engang Mener det kiggede på via play, altså sådan den der sport, den der fuldpakke der, eller hvad fanden man kalder det, det, har været, det var under 400 kroner i hvert fald. Ja, ja. Altså, vi snakker måske 350 eller sådan noget, tror jeg, kigge på det, til ja, den. så du den de... 4, 49, 40, 4, ja, det er nødt fra 449 til 499. og den rammer jo 600, og så rammer den 700. Mm. Altså, det er jo, mm. det kommer jo kun til at fortsætte. Yep. Ja, det er sygt ærgerligt, at man ikke kan sortere, fordi ja, hvis jeg bare kunne sortere, min der vil nok stadig være dyr, fordi det er jo bare Premier League og Champions League. Men og, det, og det vil jeg godt klart, det er det, der er dyrest, men ja. så er det også det, vi betaler for. Ja, ja, ja det, Vores Superliga fans, det, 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 skal jo ikke være dyrt for dem. Nej, nej, nej. nej altså, at se de få kampe. Der er jo stadig kampe, de ikke kan se, Ja. Med Viaplay hvor vi kan se alle Premier League-kampe. Ja. Men hvis du er lyngby fan eller sådan noget, du er ikke garanteret at se dit holdspil Nej. hver weekend, Nej. Fordi der er vel flere. Oh, er det noget? Og oh, jeg kan ikke huske, hvordan fordelingen er kamp. Men der er i hvert fald nogen, der spiller samtidig søndag, tror jeg. Mm. Ja. Det kan også være, at jeg er ændret i det, så de ikke spiller samtidig mere. Jeg ved det sådan set ikke. Eksempel. Ah, det er dumt. Det er ikke fair. Og det er bare det er grisk. Ja. Det, det er hvad det er. Især ja. når man ved, hvad der er sket for på måneder siden. Det var der var fyringsrunde ja, Så Jonas var Svartrøg Og Helle Smistobrøg Så ja. de har udløb Eller hvad man siger til sommer ja. Fordi de skal spare Men de kan femme godt hæve prisen ja. <laughs> Selvfølgelig Og så kommer der lige en boksekamp Så er den gratis Ej det er lige 500-600 kroner I pay-per-view mm -hmm. Som folk også skal betale Hvis de vil se Marco Massen Eller sådan noget Også i MMA eller ja. der. Ja. Skal du sikkert også betale for det? Ja, men... ja. Altså... Jamen, det Arh. Puret. Vi har brug for at få Mark på scenen her, ikke? Vi har brug for at få ja. Mark til at komme med et eller andet klogt citat, sådan et eller andet med, forbrugeren er jo sådan fucked i uh, sådan moderne tid. Han vi brug for, han siger det på en meget klog på fængelig måde. Jeg har bare brug for, at Mark han bliver statsminister, tror jeg. Også det. Ja. ja. Mark det, for ja. press, kommer nu. Det er det. Jeg skal nok stemme. Ja. Jeg Stemme på Mark, og stemme på Mark. Det er rigtigt. Det, <laughs> det er hans motto. ja. <laughs> ja. ja. Uh.